Hej. Dagens emne, moduler og pakker. Og i den her første video vil jeg gerne lige hurtigt gennemgå, hvordan I opretter jeres egne moduler og jeres egne pakker. Og det beskriver sådan set også, hvad alle andre moduler og pakker er. Så et modul er i virkeligheden en Python-fil, altså en script.py-fil for eksempel er et modul, hvor i der ligger noget kode. Og grunden til, at vi gerne vil lave de her moduler ofte er, at vi godt kan ende med at have nogle meget lange Python-filer. Og så kunne man tage noget af det kode ud, der som er relateret sig til hinanden, og lægge over i sin egen Python-fil, for ligesom nemmere at holde styr på, hvad det er, man laver, og så importere det længere på et senere tidspunkt. Og det kender I også fra alle andre sprog, I har arbejdet med. Det der med at importere andre, eller importere noget kode udefra. Men som sagt, et modul er en Python-fil, og en pakke, som jeg kommer til lige om lidt, det er i virkeligheden bare en mappe, hvor i der ligger nogle Python-filer. Så det er måden, det egentlig fungerer på. Så hvis jeg gerne vil oprette et modul, så kunne jeg lave måske en fil, der hedder calculator.py. Og så sådan der. Og inde i den kunne jeg lægge noget kode, hvor jeg havde en add-funktion, en sub-funktion, en multiply-funktion og en dividere-funktion i det. Der er sådan set ikke ret meget i det, men det er sådan set bare en fil, og jeg kan have alt det kode, vi har været igennem indtil nu, kan jeg lægge ind i sådan en fil. Det jeg så kan gøre, det er, at jeg kan oprette en ny fil herude. Det kunne så være en notebook-fil for eksempel. Jeg kunne kalde den script.py. Nej, ipynb. Og så står jeg med de her, med sådan en notebook-fil herinde i. Og hvis nu moduler. Hvis nu jeg starter med, at jeg gerne vil gøre brug af det kode, der ligger nede i den her calculator ting, så bliver jeg nødt til at importere det. Og det kan jeg gøre på to forskellige måder. Jeg kan sige import, og så hele modulet. Og så kan jeg bagefter gøre brug af det ved at kalde modulet, og så sige punktum, og så får jeg mulighed for de funktioner, jeg har lavet derinde i. Add, div, multiply and subtract. Hvis jeg nu tager add her første gang, tester det, eksekverer det, og så ser jeg, at 1 plus 2 giver 3, så det virker åbenbart. Så det var den ene måde at importere moduler på. Den anden er, at jeg kan også gøre det lidt mere specifikt, hvor jeg bare importerer en enkelt funktion, for eksempel add eller subtract. Og det vil jeg gøre ved at skrive from calculator import. Nu vil vi tage sub den her gang. Og måden jeg så kan bruge det på, det er ved at kalde sub-funktionen direkte, og så lægge nogle tal derinde i og eksekvere det. Så kan jeg se, at det også giver det rigtige tal. Hvis jeg nu gerne vil være mere, have nogle flere funktioner med ind i, så er jeg også velkommen til at gøre det. Så kan jeg sige sub og add. Og så kan jeg også hernede bruge add, hvis det var det, jeg vil. Jeg kan bruge dem begge to. Så det vil være den specifikke måde på det. Der er det er de to måder at importere det på. Samtidig kan jeg også godt have brug for, at jeg gerne vil navngive dem lidt på en anden måde. Så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan sige import, ligesom jeg gjorde i starten, calculator. Hvis jeg nu synes, det er for langt det her, så kan jeg sige as calc. Og det jeg så har gjort nu, det er, at jeg importerer calc, og så har jeg alle de her muligheder for de samme ting, som jeg har haft før. Sådan der. Så import hele modulet, import i det her tilfælde funktioner fra modulet, og så kan jeg bruge dem hernede. Og jeg kan også navngive min import ved at bruge det her as keyword. Så det var moduler, og måden I laver jeres egen på. Hvis vi nu skal snakke om packages,
så er en pakke, det svarer 100% til en mappe. Så jeg kan lave en ny mappe. Så kunne jeg kalde den Mathematics eller noget andet. Men den mappe her er en pakke, eller en package. Men for der er jo ikke noget kode i den endnu, så det jeg gør, det er, at jeg laver et modul inden i den. Det kunne så være triangle.py. Så jeg har en pakke med et modul indeni her. Og det modul, der kunne jeg jo, hvis jeg nu gerne vil udregne arealet, så kunne jeg gøre det på den her måde, og så gange højde gange bredde. Så det eneste jeg har i den her fil, det er egentlig bare, at jeg har et modul med en metode i, eller en funktion, ligesom jeg har i de andre. Hvis jeg skal importere det her, så gør jeg ligesom jeg gjorde tidligere med moduler, men så siger jeg import modulnavn, eller package-navn, og så modulnavn. Mathematics.triangle. Og så kan jeg gøre brug af det, mathematics.triangle.area, sæt 2 tal ind, og så skulle jeg gerne få et rigtigt resultat ud af det. Heroppe, der kan der godt være sådan lidt, nu er jeg sådan meget specifik om, at jeg gerne vil have det der, men der kan være en vis fordel i måske at navngive den om til noget andet. Det vil jeg i hvert fald typisk set gøre. Og så kunne jeg her sige try, så area, og så virker den på samme måde. Så det vil være import helt specifikt hele det her triangle modul, der ligger nede i min pakke. En anden måde er selvfølgelig også ligesom før, at jeg kan sige from mathematics import triangle. Ja, undskyld, import triangle, og så kan jeg sige triangle.area. Og igen, få det rigtigt ud af det. Så det er sådan lidt forskellige måder at gøre det på. Så overordnet set, et modul er en Python-fil med noget kode i. En pakke, eller en package, er en mappe med et modul nede i. Og der kan jeg så have mange moduler. Jeg kunne også selvfølgelig her lave en square.py. Sådan. Og så kunne jeg putte noget kode ind i den, og så kan jeg importere den hernede også. Jeg kunne sige import triangle og square. Nu har jeg ikke nogen funktioner nede i den, men nu har jeg i hvert fald importeret den der. Så det er måden, det fungerer på. Med moduler og pakker, som vi laver selv.